flytbart modul, vaskemøbel, stadigvæk vaskemøbel. Hvis vi demonstrerer funktionerne først, så har vi arbejdsflade her, så bare en bordflade uden vaske noget i, og et tilvalg, sådan en spejlbagside, som man kan vælge til og fra, eller som bruger, når man skal have det. Så har vi så 2 mini-skuffer, der er til brugerens egen ting, altså høreapparat, smykker, små ting. Og så er alt resten, det er faktisk tænkt til medhjælperen. Og der er faktisk alt resten, der er tænkt til selve plejesituationen. Det der så sker er, at man trækker skuffen ud her. Dernede i der er der sådan 2 kompakte håndvask. En til øvre og en til nederdel af vaskesituationen. Og inde i der er så en eller anden form for afløb, der løber ned til vores afløbstank, som vi vender tilbage til. Så det er, når man kan trykke på et eller andet, så kommer der et blandingsbatteri op. Det er ikke helt løst. Det skal i hvert fald kunne klappe ud på en eller anden måde, så det kan komme i vejen. Men det er simpelthen for at kunne skjule funktionen i hele vaskesituationen, men bare kunne gøre det til almindelig møbel. Så har vi lavet nogle forskellige skuffer med forskellige størrelser hernede. Dels til blæer, vaskeklude osv. Det er faktisk de der, det er til blæer. Den her til blæer. Ja, og så har vi til handsker, de tre forskellige størrelser. Large, small, medium. Ja. Og så er der sådan lidt forskelligt til håndklæder. Håndklæder og vaskekluder ovenover. Ja. Og så er hele den her del, der sidder på ude på siden her, sammen med håndklædebøjlen her. Det er virkelig ting som sådan et tilvalg også, så man ligesom kan vælge at få sat på sit grundmodul. Så kan man enten få 1 eller 2 af dem, alt efter hvor krævende den her brug er, altså hvor mange forskellige ting. Hvad er det, der er i den? Der kan fx være ekstra blære, hvis man er en, der... Det er noget af det samme, der er i den der, men bare... Man kan ikke sige noget samme, eller hvis du nu har nogle specielle behov. Forbinder eller sår eller plaster. Ja, det står det. Ja. Hvor kommer vandet fra? Ja, det kommer vi nemlig tilbage til. Herovre der sidder altså et skraldespandsstilvalg slags. Også tilvalg. Det kunne også være sådan en tilvalgsting. Det kan være, at de hellere vil have deres vip på dagsspand. Det kan også være, at det her er en god løsning til sådan en. Men hele vandproblematikken har vi løst ved at ligesom dedikere hele den nederste del af møblet til en dobbelttank, hvor den ene del af tanken er til rent vand, og den anden del er til spildevand. Og faktisk, når vi laver sådan en konfliktmodel her, der er mere tænksystemet. Vi kan jo ikke have, at de skal slippe rundt på de her store dunke flere gange om ugen. Så vi er sådan lidt inspireret af campingen og sejlerlivet, hvor man tit har sådan nogle vandtanke, der sidder inde under campingvognen, hvor man kommer med sin mini-sækkevogn, det der eller den her. Ligesom kobler den på sin tank, og så kan man trække tanken ud under vognen. Og så kan man køre hen til toilettet, hvor man så læser sit spildevand af og fylder rent vand på i den anden. Så traditionelt set, så er det ligesom bare delt op i 2 forskellige tanke. Men det vi tænkte var, at en mulighed for at udnytte pladsen optimalt var, at man brugte det, der hedder en membrantank, hvor der ligesom er en pose inde i tanken i noget fleksibel PVC, som faktisk, når den er fyldt med rent vand, så tager den hele volumenet indvendigt i kassen. Efterhånden, som man så bruger rent vand, og det løber over i en anden fleksibel tank, så begynder den så at optage det samme plads ind, så man ikke har det der luftrum, som er faktisk som en tank. Og samtidig så er det her en tanktype, der ligesom ikke skal have en luftstus, der fylder luft i, når vandet løber ud, men den kollapser ligesom bare ligesom en papvin, faktisk. Samme princip. Men det er nok noget, der lige skal udvikles lidt på. Ideen er så ideen er, at der så er en pumpe indbygget i det her, som dels skal sørge for, at der er tryk her, der hvor man vasker fingrene, men også skal sørge for, at man kommer hen til afløbet, at man bare kan lægge slangen op i vasken, for eksempel, så trykker man knap, og så tømmer den selv spildevandstank. Okay, så er der ikke noget, de skal løfte? Vi skal ikke løfte noget. Vi skal kun køre med den her ligesom en sækkevogn eller en indkøbstaske med hjul. Jeg tror, det var også overvejelsen, at enten så kunne det være en billig måde at skifte tanken ud, hvis det er en pose, eller også så kunne man desinficere det med at koge posen eller i mikrobølgeovnen, ja. Men det er en meget billig form for tank, at bare sådan en pose, man kan virkelig bare smide ud og sætte en ny indenfor. Hvordan får man så fyldt på igen? Altså kan man så køre den ind igen? Og så kører man ind ud i køkkenet for eksempel, og så har man en slange op til håndvasken, man bare tænder, og så løber det selv ned i. Så løber posen så ligesom ned i. Og så skal den ind igen? Og så kører man ind i det her. Ja, det vi
der var, at... hvem var det, der havde en... 10 liter om dagen, var det ikke? Fandt ud af? Det var i hvert fald rigeligt til, hvis det bare er vask med klud. Jeg har været i kontakt med en planteservicevirksomhed, der må køre rundt med 100 liter, eller hans medarbejdere, når han vander indendøre. Hvor det blandt vandet? Uden at arbejdstilsynet, fordi det var sådan en stativ med 4 hjul på, ikke? Så der kunne være et par forhjul, som man bedre kan skrive over. Små forhjul, ikke? Så man kunne køre lige ind under. Når man så kom ud, så kunne man ligesom bygge den op i sådan en sækkevogn og komme hen over dørtræ. Jeg har en 15 eller en 12 liters vanddunk i min campingvogn, og jeg tror, vi skifter vand med tredje dag. Og der er både til håndvasken ud til toilettet og til køkkenet, ikke? Ja. Men det er det, vi reelt set bruger cirka, når vi er ude og kampere i løbet af... Kassen der svarer til 60 liter. Vi drikker også vand, ja. Ja, her der har 60, så cirka 60 liter, ikke? Så der kunne være rigeligt til nu. Det burde være rigeligt til nu, ja.